Hvorfor skriver jeg? Tja. Nogle siger, de ikke kan lade være. Andre, de har noget vigtigt at fortælle dig. Med hensyn til undertegnet, så skriver jeg, fordi der er noget, der presser på. Og jeg ved ikke, hvad det er. Jeg skriver for at finde ud af det. Måske kommer der et ord eller en sætning, som betyder noget. En sætning, som sætter noget i relief. En tanke. Et indfald. Noget, der minder om noget andet. Måske kommer fra dengang, jeg var syg. Jeg havde en personlighedsforstyrrelse. Og måske er jeg stadigvæk udkig efter det menneske, jeg er. Som jeg kan identificere mig med. Måske søger jeg efter anerkendelse. Efter status, respekt. Mulighed for, at nogen gider lytte. Jeg ved det ikke. Og det at skrive handler om at finde ud af det. Hvornår virker et digt? Ja, hvornår virker et digt? Det er svært at vurdere. Jeg er mine digtes forældre. Og som alle andre forældre har jeg svært ved at sige nej. Barn, jeg plejer mine digte, jeg vander dem hver dag. Jeg ser efter, om de er okay. Jeg bliver sur, når de bliver kritiseret. Når de bliver kritiseret, så bliver fejret op. Jeg bliver galt, du ved. Ikke? Men efter et stykke tid, der kan jeg måske se det rigtigt. Og så prøver jeg ligesom at opdrage mine digte. Min krav er rytme. Og hvordan digtet ligger. Billederne skal være sådan en lille smule anderledes, finurlige, skæve. Jeg prøver på at undgå det åbenlyse. Og mange gange ser jeg et digt i et helt nyt vinkel, når et nyt og anderledes billede kommer til mig. Min krav er rytme. Og hvordan digtet ligger i munden. Billederne må godt være anderledes, lidt skæve og finurlige. Jeg prøver at undgå det helt åbenlyse. Og mange gange, når et digt ligesom fungerer, så ser jeg verden i et helt nyt perspektiv og bliver helt overrasket over pointen selv. Skriveprocessen, den prøver jeg at slippe. Jeg giver slip i den. Jeg sætter pennen på papiret, og så ser jeg, hvad der kommer. Jeg prøver at mærke efter. Jeg glider ind i følelsen. Jeg mærker efter i stemningen, hvad det er, jeg kan mærke, at jeg har trang til at skrive noget. Jeg kobler hjerne fra, analysesans fra. Og så skriver jeg, uden at tænke på andet, end at give slip, da pennen fører ordet. Det føles ikke altid som en dom, det er et digt, jeg selv har skrevet. Digtet skriver sig selv. Ligesom at sætte en tone i gang. Ding, tonen begynder. Og så udvikler melodien sig af sig selv. Og det er en teknik, jeg arbejder meget på. Det er en teknik, jeg har arbejdet meget på, og jeg bruger den over alt i mit liv. Jeg skal være i den rette stemning. Ikke glad, ikke blå, ikke sur og ikke vred. Præcis.
Jeg skal ikke være ked af det, eller lykkelig, eller ulykkelig. Eller... Det er noget udefinerbart. En stemning, som jeg altid kan genkende, men aldrig fremkalde. Et sted mellem drøm og virkelighed. Som at være søvn, altså ligesom at være søvngænger og så vågen samtidig. Når jeg er i den stemning, så ved jeg, så er det nu, jeg skal give slip. Altså give slip i hvad der kommer ud og hvad der kommer på papiret. Lad pennen føre ordet. Og jeg er en kanal for de tanker, som kommer. Det eneste, jeg skal sørge for, det eneste, jeg mærker, det er rytmen. Jeg kan behandle et emne mange gange. En fra en vinkel, og så en fra en anden. Og der er smidt rigtig mange digte ud. Nogle gange. Altså, jeg ved simpelthen ikke selv, hvornår jeg har skrevet digt. Jeg skriver, jeg sætter mine ting ind, og det er som om at digte, det er faktisk en hele liv, når alle har det. Det er ikke mig, der læser. Det er det, jeg vil. Det er det, jeg håber på, at mine digte, de kan. Jeg håber på, at mine digte formidler en eller anden form for musikalitet, formidler en eller anden form for rytme, formidler en form for... Jeg håber, man kan genkende stemningen. Jeg håber, man kan genkende følelsen og rytmen. Melodien, eller opstår melodi i ens hoved, som siger, den har jeg hørt før. Eller jeg har fornemmet den. Jeg har selv mærket den. Den ligger inde i min sjæl. Jo, selvfølgelig. Jeg ved godt. Jeg kunne have skrevet den selv. Det håber jeg. Og det er det, jeg gerne vil med mit digte. Ligesom formidle en rytme, en melodi. Mm-hmm.